Og brugere er ofte besværligt, beskadiger fliser, medfører snavs og er ofte forbudt i lejeboliger, og hvis du er virkelig uheldig, rammer du et elkabel. Hver husholdning har brug for ekstra opbevaringssteder til alle mulige ting, såvel på badeværelset som i køkkenet. Almindelige fastgøringer giver ikke et solidt fæste og efterlader mærker. Nu findes der en løsning. Superlock fra Venco garanterer et solidt fæste på jævne overflader, uden at bruge og uden brug af værktøj. Monteringen af Superlock er yderst let. Rengør overfladen, tryk sugekoppen fast, drej plastikdelen og beskyttelseshætten med uret og færdig. Det dobbelte sugekopsystem opnås ved hjælp af små riller i påtrykningsdelen. Dette muliggør dannelsen af flere små vakuumenheder, som giver et solidt fæste, flere sugekamre, bedre fæste og sikkerhed. Mulighederne er næsten grænseløse. De forskellige serier fra Venco, som monteres med Superlock med forskellige kroge og hylder, lader intet tilbage at ønske. Superlock kan også fastgøres på let ujævne overflader ved hjælp af klippepuden. Og hvis du skal flytte eller ønsker at omdekorere din bolig, er det ikke noget problem. Superlock fra Venco kan nemt afmonteres og efterlader ingen mærker. Superlock fra Venco er genanvendelig og kan bruges igen lige hvor du ønsker det. Superlock er yderst fleksibel og garanterer et holdbart og solidt fæste. Nem og hurtig montering uden brug af værktøj. Enhver husholdning bør have Superlock fra Venco. Venco, the better idea.